Det er for latterligt, det her, mand. Prøv lige at høre, det er fuldstændig umuligt. Det går sgu meget godt, synes jeg selv. Går det ikke meget godt, Ring? Fuck dig, mand. Det mener du ikke. Hvor nu er det, Ring? Kan du ikke skrælle dem ind? Hvad skal du, mand? Hvad? Hvor er det ikke engang tid til at få chips ind? Chips ind, altså. Vi starter, kan du også... Okay. Stækker dine chips, mand. Skal fucking assist...